Lige så stille hang de der i hallen, fastelavnstønderne. De var hængt op i en snor, i den rigtige højde. De var pyntet, og de var stadig hele. Men det skulle der snart blive lavet om på. For så kom de små. Ninja kom, ridderen og mavedanseren kom. Smølfen var der også, og en større udgave af en heks. De var der alle med det formål at tæve løs på de mange tønder, indtil de var slået ned, og en kattekonge og en kattedronning var fundet. Hvad er du? En skraldespand. Hvad så alt det, du har på? Det er det, som der er på en skraldespand. Eller er i en skraldespand. Hvad er det, du er? Popcornpige. Hvorhenne? Her. Der står cirkus på. Er du en popcornpige i et cirkus? Ja. Men det gør det svært. Hvad sælger du? Popcorn og sodavand. En troldmand. Ja, heks. Du sagde, du var en heks før. Men jeg sagde det forkert. Hvad kan du trylle? Hvad? Kan du trylle? Ja. Må jeg se dig trylle? Men jeg glemte min tryllestav. Fastelavn er en fest, der på jordens nordlige halvkugle ligger på grænsen mellem vinteren og foråret. Fastelavn er en gammel tradition og stammer helt tilbage fra reformationen i starten af 1500-tallet, og er faktisk en tid, hvor man fastede. At klæde sig ud og slå til søren har alle dage været en del af livet. Og til fastelavn blev muligheden ekstra stor, i det masker og udklædning for en tid slettede de sociale skel i samfundet. Bunden kunne under fastelavn for eksempel sidde ved samme bord som greven. Hvad er du? Egyptes prinsesse. Det er jo meget flot. Hvordan har du kommet på den idé? Det ved jeg ikke. Og hvad med dig? Hvad er du? Jeg er en poptest for 80'erne. Okay, og du har sådan noget sølv på og alt muligt. Hvordan er du kommet på det? Vi fandt bare hurtigt på noget. Er det mor, der fandt på det? Ja. Jeg er bare en maskepige. Hvad gør en maskepige? Kommer til parader og sådan noget. Du er meget flot. Hvordan har du fundet på det? Jeg fik den af en blomsterhandler gratis, og så har jeg haft den hængende på værelset, og så vil jeg gerne være det. Jeg er mavedanser. Okay. Kan du danse mavedans? Ja. Du har et kors på brystet. Hvad er du? Jeg er en korsridder. Hvad laver korsridder? Jamen, de kæmper for deres land og også borgen for at beskytte deres konge. Men gør man det med hvad? Med pistoler eller svær? Man gør det med sådan nogle rigtige svær her. Du har en rigtig svær med det? Nej, det er bare plastik, gummi og genuer. Hvem har lavet dragten? Har du selv gjort det? Ja, nogenlunde. Og så fået mor eller far til at hjælpe? Ja. Fastelavn var i tidernes morgen kun for de voksne. Det er først i nyere tid, at fastelavn er blevet børnenes fest. Slå katten af tønden har været en udbredt folketro, at en by kunne slippe for pest, hvis en sort kat blev slået ihjel. Derfor har katte levet livet farligt i hele Europa ved fastelavn. Den skulle i tønden, fordi den var månens listige, hellige dyr, der så skulle ofres inden lysere tider. Hvad er du? Frihedsgudinden. Okay, hvor er hun henne? Hun bor over i New York. Har du været over at se hende? Nej. Kunne du godt tænke dig det? Ja. Hvad er det, du er klædt ud som? Skelet ninja. Okay, en bestemt ninja? Ja. Hvad gør en ninja? Skyder sig rundt og slår de onde. Du er lærer, men hvad er du klædt ud som? Ja, i dag så er jeg sådan en slags heks. Er det sådan, børnene oplever dig? De snakker om god og sådan en... Hvad er du? Lidt af værd. Jamen, jeg er klædt ud som en bi, kan du vel se. Hvorfor en bi? Ja, fordi bier, det er jo gode, og i 3. klasse, der har vi jo bistader. Så det var nærliggende. Du er lærer på skolen? Ja, det er jeg. Så det her, det er bifag at slå katten og tønden? Det er nemlig rigtigt. Hvad er du klædt ud som? Jeg er klædt ud som et jordbær. Jamen, jordbær, det får man da kun om sommeren, gør man ikke? Jo.
Og det er jo ikke sommer endnu. Nej. Så kan man godt være jordbær alligevel. Ja, det kan man godt. Hvem har fundet på, at du skulle være jordbær? Det har jeg selv gjort. Hvem har lavet dragten? Det er min mormor. I har slået jeres tønde ned. Ja. Du er ikke konge. Og du er ikke dronning. Hvorfor er du ikke konge? På grund af, at jeg ikke slog det sidste bræt ned. Men det gjorde kongen, ja. Som er dig? Ja. Hvordan kunne du slå det sidste ned? Var det hårdt? Altså, i forvejen var den sådan lidt ødelagt, så jeg kunne sagtens bare slå til den, så ned. Da de forskellige kattekonger og kattedronninger var fundet, havnede resterne i skraldespanden. Og så var det bare med at finde de rigtige sko inden hjemturen.